Flot. Fortsætter bare stille og roligt dernede af. Det ser meget fint ud. Det ser godt ud. Kommer balkongen der på din højre, ja. Ud mod, ja, støt ud mod det. Det var godt, sådan der. Du har balancen der. Bredstår du i benene, og så buk lidt i knæene, hvis det er. Og så læn dig lidt længere baglæns. Så du lige er, så du sidder lidt mere i. Det er meget fint. Og lige en 3 meter tilbage, så er turen over. Rolig nu! Ja, klap! Åh, fuck, de har lange ben. Altså, se! De kan bare ikke følge med. Han viser det bare ikke så hurtigt. Ikke så hurtigt. Sænk tempoet. Ja, det gør jeg. Ikke så hurtigt. Man må godt lave det. Jeg har travlt. Du skal gå zigzag nu. Og så skal du klappe lidt bedre. Kom, Niklas, sprøjt. Her. Nå ja. Fordi vi lige skal have nogle øvelser. Ja. Fordi har været lidt... Så hvis I alle sammen laver nogle englehop, med saltvildte armbøjninger. Jo, så går vi i gang. Kom så. Ja, det må man gerne. Nej, de laver englehop. Saltvildte armbøjninger. Nej, jeg gør. Jo. Hej, Okay. you brought it on yourself. Ja, ligesom I gør Det er bare ned på alle fem. Du må godt gå på græsset. Træd ud på græsset i stedet for det. Vi laver englehop. Kom, englehop. Kom så, englehop. Simon, tak. Simon. Englehop. Og du... Har vi armbøjninger? Ja. Philip, tæller du højt? Det er godt, Harvey. Ja, det bliver ved. Kom. Til venstre! Venstre her. Kom lidt hurtigere. Kan I ikke lige lave højre venstre? Jeg prøver på at gå langsomt. Ja, det synes jeg altså ikke. Venstre. Så er jeg der heller ikke. Ikke højre. Ja, man kan lige... Hvor højt vil du have den? Hovedet ned. Og ingen lyd. Hey, jeg kan se dine sko. Ingen lyd. Ej. På trøjen. Stadig over på din bror. Altså, kæft. Alle sammen. Vi var kun snakket. Nej. Meget fedt. Olha que barulho que eu tô. Ja.
Træk den op. Det er lige før, du får en kage. Sat op med knæene, Sat. Jeg er klovnesprung på her. Undskyld, jeg er sgu nok af. Niklas, ind på række. Op med knæene, Sat. Svend og Søren. Så må du gå lidt. Så må du gå som Simon. Og I må gerne gå rigtig. Han er pragteksemplarisk. Simon er super god. Det er ikke muligt. Jeg siger sådan for. Op med knæene. Simon, du er vild fyr. Og så er de bukser op for helvede. Op med knæene, Sat. Du skal også gå og rappe. Og så kæft. Okay, det var der ikke meget af. Nej, bådhuset. Jeg kan mærke, at vi er hernede. Nej! Lige så vi kan gå døde. Nej, men nu har I været nede i morges, så jeg ved, hvor jeg er. Ja, du tester nu. Sådan her. Kan vi ikke gå her? Nej. Den vej. Kig ned. Må vi ikke vide, hvor vi er? Der kom Julie fandme flytte. Hallo, den døde fisk ligger derinde. Hovedet ind mod muren. Og Saxe, hiver du lige de der bukser op af strømperne? Ja. Hovedet ind mod muren. Vi stod bare her. Sammen med noget. Højre. Simon! Vi vil gerne Jeg vil ikke være sammen med jer. Sig det igen. Svend! Jeg vil aldrig Du kan ikke sige 1, 2, 3, og så siger det. Niklas! Jeg vil aldrig være sammen med en luft. Emilie! Jeg vil aldrig være sammen med en luppe. Fie! Jeg vil aldrig være sammen med en luppe. Valentin! Jeg vil aldrig være sammen med en luft. Perfekt! Sådan, Cæsar. Gå ind mod væggen. Vi bliver ved med at kigge ind i væggen. Kig ind i væggen. Hvem starter? Julie, det er da derude. Julie, det er da derude for hende. Kig ind mod væggen og til stille. Niklas. Ja. Og I bliver ved med at kigge ind mod væggen. Hovedet ind mod muren. Sak, kom. Kom med mig. Harvey, du må ikke kigge. Og andre må ikke kigge. Du må ikke bare Du skal til billedet, du skal bare filme. Det er fordi, jeg er ved at lave en video. Nej, vi skal være der. Hey, Harvey. Jeg døber dig. Mowgli. Og I bliver ved med at kigge ind mod væggen.